Velkommen til B&V Museet. B&V er et ældgammelt firma, som er startet i 1843 af en mand, der hedder Baumgarten, Hans Heinrich Baumgarten, som var søn af en lille mand, der havde et husmandssted nede i noget, der hedder Pinnenburg, der i dag er en forstad til Hamburg. Og han ønskede sig at blive mekanikus og maskinbygger, og det lykkedes ham i første omgang at komme i lære i Hamburg, hvor han blev udlært som ligkistesnedker. Da han var færdig med sin læretid, tog han til København, men der kunne han jo kun få et job som snedker, men så lidt noget senere blev han maskinmester ved Berlingske Tidende, og senere blev han maskinmester ved en avis nede i Berlin. Og ved en lejlighed dernede var kronprinsen Christian på besøg i Berlin, og der søgte han audiens og ville meget gerne starte et firma i København, så han bad jo kronprinsen om at lægge et godt ord ind for sig. Det var jo efterfølgerne af Napoleonskrigen, der prægede Danmark dengang, og man var meget fattig her. Men kronprinsen var meget interesseret i hans planer, selvom preusserne faktisk havde lovet, at han kunne få nogle penge, hvis han ville starte en virksomhed i Berlin. Men han ville meget gerne til København, men prins Christian kunne ikke love ham nogen penge, men han valgte da København alligevel. Han skulle egentlig efter sin læretid have været på session og have været soldat, men det snød han for og rejste til København i stedet for. Og senere måtte han jo så gå op til Christian, der var blevet konge i mellemtiden, og bede om at få eftergivet sin straf, og han gjorde det i forbindelse med, at han skulle låne nogle penge, for han havde jo i mellemtiden startet den her virksomhed inde i Købmagergade. Og den blev jo hurtigt for lille, og så måtte han flytte, men han måtte også flytte, fordi en smed på anden sal er jo ikke så velset, det støjer for mig. Så han kom til Gammel Mønt, der støjede han også for mig, og så måtte han flytte en gang til, og så fandt han nogle ledige lokaler herude på Christianshavn, og det var egentlig nogle danselokaler, der ikke kunne rende rundt økonomisk mere, men at de kunne bruges som kedelsmedie. Og kedelsmedien havde vi brug for temmelig meget, fordi vi var inde i en periode her, hvor dampmaskinen begynder at gøre sig gældende. Vi købte på det tidspunkt dampmaskiner i England, men kedlerne havde den ulyksalige tendens, at de brændte i stykker, og så skulle der nye kedler til. Og det var nærliggende at tage det op som produktion her i Danmark. Så i overgaden nedenvandet i nummer 9, der startede han sit kedelværksted, og han gik samtidig i kompagni med Burmeister. De byggede dampmaskiner på 16, 40, ja 70 hesteskraft. Burmeister og Baumgartens fabrik blev hurtigt kendt for sine dampmaskiner. Burmeister lyder jo også tysk, og bedstefaren var jo også indvandret til Danmark fra Mecklenburg. Og Burmeisters far var restauratør her og havde flere små restauranter rundt om i København. Så den lille Karl Christian Burmeister, som er født over lige ved Absalons statue, har gået i dansk skole, og senere blev han elev på Polyteknisk Læreanstalt, hvor H.C. Ørsted var direktør. Samarbejdet mellem Baumgarten og Burmeister kommer til at gå godt, og så påtænker man at anskaffe sig et skibsværft. Og der var et lige her bag ved Christianskirken, hvor man, det var Jacob Holms skibsværft, hvor man byggede skibe dengang hovedsageligt af træ. Og det ville man gerne købe, men Jacob Holm ville ikke sælge, så man måtte leje det. Og man fik indgået en lejekontrakt, der sagde, at man rådede fuldstændig over skibsværftet, men skulle man bruge tømrere, så skulle man bruge Jacob Holms tømrere.
Det lejer man så her i 1852, og det allerførste skib, det bliver så leveret i 1854, og det var en hjuldamper til Generalpostdirektoratet. Hjulskibet Hermod betragtes som firmaets første skib, der bliver bygget til Generalpostdirektoratet. Det bliver leveret i 1854, men det er lidt af en tilnærmelse, at det er bygget hos Baumgarten og Burmeister. Selve skroget er bygget hos en skibsbygger over i Rønne på Bornholm, og det er bygget uden hjulkasser og uden hjul. Så er det sejlet til København, som om det var et sejlskib, hvor man fragtede noget gods og brugte godset som ballast i skibet, og så blev skroget afleveret her hos Baumgarten og Burmeister, og så byggede man det færdigt med en dampmaskine her og med hjulene, så det kunne fungere som hjuldamper. I perioden her fra 65 til 71, der var man jo i den situation, at Baumgarten havde afstået halvdelen af firmaet, og i 65 der kommer Wayne ind. Wayne er født i England og kom hertil som ganske ung mand, men han havde jo vist lederegenskaber allerede over i England. Der havde han som 21-årig haft over 200 mand under sig, som han ledede, men desværre gik den fabrik nedenom og hjem, fordi den ikke ville gøre, som Wayne gerne ville. Så han tog til London, og der traf han en udsending fra Generalpostdirektoratet, der hed Tuxen. Og den her Tuxen ville jo meget gerne have en maskinmester til Danmark, der kunne sejle med postens skibe. Og der havde man jo en hel del hjuldamper. Man havde blandt andet en, der sejlede fra Korsør til Kiel. Kiel var en dansk by dengang. Og sådan en maskinmester, han var den højeste myndighed på et skib dengang. Han var højere end kaptajnen. Og det var maskinmesteren, der bestemte, om man kunne sejle eller ej, og hvornår man kunne sejle. Og i 1865, der skifter firmaet så navn til Burmeister og Wayne. Men så er vi inde i, at Baumgarten skal have frigjort kapital for halvdelen af firmaet, og så er man lavet det til aktieselskab her i 1872. Og det kan man se også på tavlen her, at man skifter til aktieselskabet Burmeister og Wayne. Her i 1867, der får Burmeister og Wayne ordre på at bygge en ny knippelbro. Forgængeren stammer egentlig fra 1618, fra Christian den 4. tid, men det var en bro, der stod på træpæle, og den var ikke ret bred. Og de her hestevogne, de gjorde jo, at der var en meget stor slid på den bro. Så man ville gerne have en rigtig bro, der stod på bropiller, der var muret op fra bunden af vandet. Og i den forbindelse konstruerede vi egentlig så dykkerklokken, der består af en kuppel for neden, hvor der kunne stå en 10-11 mand og grave. Og efterhånden, som de gravede sig ned, så skulle jorden jo transporteres op gennem røret. Og nede i kuplen, der var jo overtryk, så der skulle være luftsluser, som man ikke risikerede, at vandet trængte ind i beholderen dernede. Og der kom journalister fra hele verden for at se sådan en dykkerklokke. Det havde man ikke set før. Og det var med til at skabe BRV's berømmelse, også på det tekniske område, som rent umiddelbart. Den bro stod så færdig i 1869. Da vi så er herinde i 60'erne, så begynder man jo at snakke om, at det lille skibsværft, der ligger her bag ved Christianskirken, det er alt for lille. For man kunne ikke bygge så store skibe, fordi der var en sandø lige midt i indsejlingen, så derfor kunne de ikke løbe af stablen. Så køber man jord ude på Refshaleøen og anlægger skibsværftet der. Det er cirka 3 km nord for, hvor vi er nu. Og der anlægger man så det første skibsværft, og de 2 første skibe løber af stablen på samme dag her i 1874. Og ved den lejlighed får Wayne den kongelige fortjenstmedalje i guld. April 1874.
Det nye skibsværft på Refshalvøen er taget i brug, og nu løber de første skibe af stablen. Det strålende solskin, der står en frisk bris ind fra Øresund. Den kongelige familie overværer begivenheden. Christian den 9. havde tilnavnet Europas svigerfar, og han havde jo en datter, der blev gift med en russisk zar, og det førte jo med sig, at der blev en hel del handel mellem Danmark og Rusland. Vi leverede en kanonbåd til dem, og vi leverede en isbryder. Den isbryder, vi byggede, den skulle leveres i Vladivostok, og den blev sejlet derud med en dansk besætning. Og det var en meget, meget interessant tur, som er beskrevet i en bog. Og senere, så skulle vi jo lægge kølen til et skib, der egentlig skulle have været et russisk troppetransportskib. Men da zaren og hans kone og alle præsterne og alt det her stod ude ved køllægningen, hvor de skulle slå de forgyldte søm i kølen, så fandt han ud af, at han havde mere brug for en jagt. Så derfor så blev det ændret til, at det skulle være en jagt. Og vi havde dengang en direktør, der hed Haley, der stammer fra Skotland. Og han var jo ikke vaks ved haveloven, så han fik jo ikke sagt til zaren, at når han ville have et finere skib, så var prisen jo også en anden. Nej, det kunne man kunne ikke tillade sig at sige til den russiske zar, at man skulle have mere for det. Så det endte jo med, at da det bliver leveret i 1896, så har det givet et kæmpemæssigt underskud. Så sker der det, at David Haley dør ret pludseligt og bliver efterfulgt af en, der hedder K.C. Nielsen, der gik under tilnavnet kommandøren. Han kom fra orlogsværftet og havde en militær rang, så han kommandøren i den tid, han var direktør for BRV. Men han var lidt mere modig, så han gik jo op til den danske konge Christian den 9. og spurgte, om han ikke kunne få sin familie i Rusland til at slippe nogle flere penge for det flotte skib, de havde fået. Og de betalte 1 million rubler mere, og det bødede sådan på såret, at BRV ikke gik nedenom og hjem. Så vil jeg lige bryde ind og sige, at vi har jo lavet mange andre interessante ting her på virksomheden. Blandt andet så byggede vi de 2 første dansk byggede lokomotiver, og de hed Mjølner og Hødur. Og den ene af dem står en model over på DSB-museet over i Odense, hvor man kan gå over og se den. Senere byggede vi dampsporvognen, der kørte på ruten mellem Trianglen og Klampenborg. Og billetpriserne, det var 10 øre, 15 øre eller 25 øre efter, hvor langt man skulle derud af. Og på den første søndag, der var entréindtægten til sporvognen 1.210 kroner og nogle øre. Så man kan være sikker på, at der er nogen, der har været ude og prøve den. Der var blevet født en lille dreng i Paris i 1858, der hed Rudolf. Og han var født af tyske forældre. Og her ser vi et billede af ham som stor dreng. Og i begyndelsen gik han i skole i Frankrig, så måtte de flygte. Under den fransk-tyske krig, der flygtede de så til England. Og senere så kommer han så til Tyskland, hvor han så kommer til at gå på teknisk skole i Augsburg og senere på en slags polyteknisk læreanstalt i München. Og han har hele livet haft den der idé, at den temperaturstigning, der opstår, når man trykker luft sammen i en cykelpumpe for eksempel, at den kan anvendes til at antænde et eller andet, som så kan få et stempel til at bevæge sig, og dermed lave en rundgående bevægelse. Og det var ideen til dieselmotoren. Dieselmotoren som sådan, den får man til at køre første gang i 1893, og i 1898 køber burmeister Wayne så retten til at bygge diesels motor her i Danmark. Og så i 1903, der går man så i gang med at bygge den første motor med salg for øje, og den bliver leveret her i 1903, og i januar 1904 bliver den startet, og den står på Larsens vognfabrik i Smallegade.
første mange år der byggede vi nogle stationære motorer, og de bliver brugt til at producere strøm med. Og vi leverede blandt andet til Hotel d'Angleterre, med den stående nede i kælderen, så den kunne lave lys på hotellet. Stormagasinet i Illum havde en 2-3 dieselmotorer stående, også der lavede strøm. Og her i 1909, der vedtager man så at bygge skibsmotoren. Og vi har jo allerede en god kunde på trapperne, der hedder ØK. Og de kommer og spørger os, om vi kan levere et skib på 400 tons trukket af en dieselmotor. Jo, det mente vi da nok, at vi kunne. Jamen, kan I så også bygge på 1000 ton? Jo, det kan vi da også. Kan I så også bygge på 3000? Det kunne vi da nok også. Og det endte med, at vi fik ordre på 3 skibe på hver 7.600 ton. Og de 2 af dem skal bygges ud på Refshaleøen og motorerne her på Christianshavn. Og det 3. i Glasgow i en fabrik derovre. Og i 1912 kommer så det første oceangående motorskib ud at sejle. Det er ikke verdens første motorskib, for på det tidspunkt fandtes der allerede forskellige flodbåde i Rusland og i Frankrig og i Schweiz, der sejlede med dieselmotorer, men de sejlede nærmest dieselelektrisk. Det her er den første med omstyrbare motorer, og Zelandia havde 2 8-cylindrede hovedmotorer på tilsammen 2.500 hestekræfter. Og selve turen var jo et triumftog. Man lagde til flere steder undervejs. Allerførst så lagde man til i Aalborg, hvor man fik en hel masse cement ombord, der skulle ud til Østen. Senere så lagde man til i London, og de havde dengang en marineminister, der hed Winston Churchill. Det var den Churchill, der senere blev premierminister og blev Hitlers største fjende. Og han var jo ombord på Zelandia og blev meget begejstret for at se den, og bad sine admiraler om at undersøge, om det ikke var en motortype, der kunne bruges i den engelske flåde. Der blev holdt en banket, og Churchill rejste sig op og holdt en tale, og en del af talen var blandt andet, at i mange år så havde danskerne lært englænderne, hvordan man dyrkede jorden, og nu ville de også til at lære englænderne, hvordan man sejlede. Da skibet 4 måneder senere kom hjem fra sin jomfrurejse, så var der meget stor modtagelse i Københavns Havn, hvor der var masser af småbåde, der sejlede ud og ledsagede skibet ind til det sidste stykke af havnen. Og fra det tidspunkt var B&W-motoren verdensberømt og har været det lige siden. ØK bliver for øvrigt det rederi i verden, der først har samtlige skibe forsynet med dieselmotorer. Og Zelandia har 2 hovedmotorer af denne her type, 8-cylindrede på 1.250 heste. De 2 motorer er bygget spejlvendte, så man kan styre motorerne fra en midtergang, så man kan være både ved den styrbord og den bagbordmotor samtidig. Og det interessante ved denne her motor, det er som sagt, at den kan omstyres, fordi det lykkedes danske teknikere at lave en brugbar omstyringsmekanisme. Og man kan se knastakslen, der ligger hele motoren igennem, og til den er der knyttet det, at der er 2 skiver, en frem- og en bakskive til hver ventilbevægelse. Da vi først havde haft den her succes med Zelandia, så førte det jo til, at vi fik flere ordrer. Og vi byggede jo den ene dieselmotor efter den anden, og de blev lagt i egne skibe, langt de fleste af dem i begyndelsen. Men når en skibsreder først får fat i et godt redskab, så vil han jo gerne have nogle flere hestekræfter ud af det. Og det gør jo, at de må bygge større og større, og der må hænge flere cylinder på. Og her i midten af 20'erne, der begynder man så at turbolade firetaktsmotoren. I starten kunne vi kun bygge firetaktsmotorer. Hvis man læser i Rudolf Diesels bog, så troede han jo selv, at det at konstruere totaktsmotoren, det var nærmest et pindestrøg. Men det tog ham cirka 5 år at få den til at virke, efter han havde fået firetaktsmotoren til at virke.
Så vi bygger firetaktsmotorer her i stor stil, og så prøver vi her at turbolade dem. Og der turbolader vi med en fransk turbolader, men vi prøver kun 2-3 gange. Vores ledelse vil ikke være afhængig af udenlandske leverandører, så i stedet for at gå videre med den turboladede firetaktsmotor, så bygger vi totaktsmotoren, og den første kommer ud at sejle med MS America her i 1930. Og så går det ellers slag i slag. Motorerne bliver større og større, og i dag kan vi komme op på en 18-cylinder 98'er, hvis vi kan finde en kunde til den, og den er så op på tæt ved 140.000 hestekræfter. Hele verden var jo inde i en meget kedelig periode der i slutningen af 20'erne, og B&W var jo også ved at gå nedenom og hjem, og det offentlige satte forskellige ting i gang for at få nogen beskæftigelse. Blandt andet byggede man det Dannebrog, der sejler i dag, det blev bygget på Aarhusværftet, men det fik B&W-motor. Den B&W-motor blev så udskiftet i 80'erne, men stadigvæk med en B&W-motor. Man satte en stor kraftstation hos Ørstedsværket i gang her, og der byggede man en speciel bygning, den med det buede tag derovre. Der var det meningen, at der skulle stå 4 dieselmotorer, men det blev kun til 1. Men det var til gengæld verdens største dieselmotor. Den fungerede i mange år som en overbelastningsmaskine, det vil sige, når vi havde de her toppe i elektricitetsforbruget, så satte man denne her i gang, og det er generatoren, man kan se her for enden, og det var den, der producerede elektriciteten. Og motoren var på ca. 25.000 heste, og det var verdens største dieselmotor i de næste 40 år. Stålstøberiet ude på Teglholm leverede stålstøbegodset til de første broer. Det var den første Lillebæltsbro, og så til Storstrømsbroen. Og ude på skibsværftet, der bruger de bedingerne til at bygge sænkekasser, til at stille bropillerne på. De sænkekasser, de blev så sejlet ud, som om det var et skib. Og når de så kom ud, hvor de skulle bruges, så blev de kæntrede, så de faldt ned på bunden, og så byggede man bropillerne oven på de sænkekasser. Så er der et billede af Christiansborg der, og vi var inde i en periode der, hvor vi ikke havde penge nok. Og i lille juleaften i 1933, der måtte Folketinget vedtage moratorieloven, der gjorde, at B&W fik lov til at låne 50 millioner kroner. Kommer vi ind i en mægtig god tid. Under den anden verdenskrig, hvor der blev sænket mange skibe, og der vi får masser af produktion i de følgende år, tjener godt med penge, og der bliver betalt af på de 50 millioner. Og her i 1952, der bliver betalingen af den sidste krone fejret ved en lille festlighed. Det falder sammen med, at vi her har fået lavet en turboladerfabrik. Nu er vi kommet så langt op i ydelse på totaktsmotoren, at man ikke kan presse mere ud af den med de konventionelle blæsere. Så i stedet for, så må vi sætte turbolader på. Der har altid været sociale tiltag her i firmaet. B&W har jo været firmaet med den første lærerkontrakt. Det første firma, der fik en sygebegravelsekasse, det første firma, der havde sin egen boligforening osv. Så derfor så har vi også sat nogle sociale mærker på, men nu er de nede i den historiske del af tavlen, altså uden for B&W. Og i 1938, der fik alle danskere ret og pligt til at holde 2 ugers ferie. 52 bliver det 3 uger, senere kan man finde mærket for 4 uger og 5 uger, og nu er vi jo faktisk op på 6 uger. Selvom de unge mennesker ikke aner, hvad de skal bruge alle de fridage til.
kommer hen i 1930, så sker der det, at man overtager Holeby Diesel. Det var egentlig startet af en smed, der hed Hans Christoffersen, og han ville jo gerne sælge her, og der køber BRV så 100% af aktierne, så fra det tidspunkt er Holeby et datterselskab af BRV, og når vi kommer hen i 37, så sker det samme med Alfa Diesel, der bliver overtaget 100% af BRV. I 43, der fylder firmaet her 100 år, og der var det meningen, at museet her skulle indvies. Men den 27. januar 1943 klokken lidt over 5, der bliver Christianshavn bombet, og Royal Air Force kommer med 32 500-punds bomber, hvor de fleste falder her på fabrikken. Men da de kom efter fyreaften, bliver der ikke slået nogen arbejdere ihjel. Men desværre så faldt der et par bomber henne på Islands Brygge, hvorved nogle få civile omkom. Men man kunne jo ikke indvie museet, så man skyndte sig at køre de ting, man havde samlet. Dem kørte man ud i en bondegård og opmagasinerede dem derude. Og i 1946, der indviger man så museet, der består af stueetagen og første salen, og der havde man så en hel del ting udstillet. Og i slutningen af 50'erne kommer anden salen til, så vi nu har det areal, vi dækker i dag. I en periode, der var vi jo eksperter i at save skibene over, og det har vist med, at der er en sav der. Og så flyttede man skibene lidt fra hinanden, og så kunne man svejse 9-15 meter ind og gøre det længere. Der var specielt et skib, der hed Kongedybet, der sejlede til Bornholm. Det blev forlænget med 9 meter. Og trods det, at man bevarede den oprindelige dieselmotor, så kom skibet efter forlængelsen til at sejle hurtigere på grund af bedre strømforhold omkring skroget. I 1962 indviger vi så den nye administrationsbygning, der ligger over på hjørnet af Torvegade og Strandgade. Det er den, der går under navnet Ørkenfortet, og den blev så solgt i 1987 til Privatbank, man hed det stadigvæk på det tidspunkt. Vi går lidt tilbage i tiden, og så kigger vi på 1949. Der starter en helt ny ordning i firmaet, der hedder License Meeting, hvor det er egentlig den gamle direktør C.A. Møllers idé om, at man skal samle sine licenstagere med jævne mellemrum og diskutere forskellige ting igennem. Og License Meeting skulle så holdes med jævne mellemrum derhenad, men en gang imellem så smutter der et år ekstra, så er der enten 2 eller 3 år i det enkelte sted, eller 4 år mellem 2 møder, men det er blevet holdt helt op til vore dage. Og det aller seneste møde, det er foregået her for nylig, og det var det 16. i rækken. Og det er givtige møder, hvor man udveksler erfaringer om forskellige ting vedrørende dieselmotoren. I slutningen af 60'erne har man en nedgangsperiode rent økonomisk, og der tager man så den beslutning, at man deler firmaet op i et skibsværft og alt det andet, for at kunne styre omkostningerne og se, hvor det er et eventuelt underskud opstår. I 70'erne sker der samtidig det, at der er en mand, der hedder Bonde Nielsen, der går ind og laver opkøb af firmaet, og han klarer det ikke i det lange løb, og i 1979 må han så sælge, og han sælger dieselmotorkonstruktionen. Så begynder der at opstå miljøkrav til fabrikken her. De vil være meget kostbare at opfylde, og samtidig er der en borgmester her i København, der nægter at BRV må udvide med en ny administrationsbygning ud mod kanalen. Så i stedet for, så lejer man sig ind ud på Avedøre Holme. Her på
Christianshavn, der slutter motorfabrikken her i 1987 med den sidste motor, der bliver bygget, og det er nummer 7588. Og motorfabrikken her på Christianshavn, den nåede at bygge ca. 10.000 motorer, 5.000 motorer på tilsammen 10 millioner hestekræfter. Og det var så slutningen på en lang æra med dieselmotorer her på Christianshavn. Så flytter det hele ud på Teglholmen, hvor man først har en nøglekomponentfabrik derude, og så senere så bliver den udvidet med et researchcenter, og så senere med højlager og så videre. Og så kender vi jo udviklingen, hvordan det hele går fremad. May this house, Diesel House, attract and inspire many people of all ages when they visit